Teknologierne, vi har arbejdet med her i vores klyngeprojekt, har været baseret på termisk sprøjtning og laserkladdingprocesser. Viften af virksomheder har faktisk været rigtig bred. Der er nogen, der beskæftiger sig med reparationsarbejde. Andre har deres egen produktion, og så har vi en startup virksomhed, som udvikler deres spændende nye produkt. Vi har også været med her. Svendborg Motorværksted, det er en virksomhed, der driver sig med reparation af skibsmotorer hovedsageligt. Men for 2 år siden, der overtog vi en virksomhed herude i Kirkeby, der beskæftiger sig med metallisering. En typisk opgave til vores værksted herude er en slidt eller ødelagt skibsdel eller maskindel i det hele taget, hvor vi så kan reparere den ved at lægge nyt metal eller en belægning, keramik for eksempel på, eller forlænge levetiden kan vi også. Overordnet set kan man sige, at det vi kan gøre med overfladeteknologi, det er, at vi kan pålægge hvilken som helst overflade, vi egentlig ønsker. Og det kan vi gøre på hvad som helst. Og det giver nogle helt unikke muligheder, som man ikke kan med noget andet. Derudover så har vi laserkladding, påsvejsning af metalliske overflader, som vi gør det rigtig meget i. Og det kan være i forbindelse med højværdikomponenter, hvor vi har rigtig god erfaring med den slags. Vi har haft nogle fælles aktiviteter, hvor vi har klædt virksomhederne på, så de ved, hvad vi snakker om, når vi for eksempel siger laserkladding eller plasmasprøjtning, og de muligheder, der ligger i det. Så har vi haft nogle mere one-to-one møder med dem for at finde ud af, hvad er det, vi rent faktisk skal gøre. Vi har været med i MADE-projektet for at udvikle os inden for det, vi laver, og fordi vi ikke rigtig vidste, hvor vi stod. Vi manglede lidt livliner at trække i forhold til, når vi ikke lige vidste, hvordan man håndterede en opgave. Og der har vi fået rigtig god hjælp i det her projekt.